Hej YouTube, så skal jeg lige vise jer lidt om GameMaker 8.1. Og ja, først vil jeg vise, hvordan man downloader det. Det første du gør er at gå ind på dit internet. Nu skal vi lige have den til at starte op. Super. Så her opskriver du yoyogames.com. Og så er du inde på den officielle hjemmeside. Her inden der skal du så vælge GameMaker. Og hvis du har Windows, så skal du klikke på den på Windows. Og hvis du har Mac, skal du klikke på den. Godt. Jeg har en Windows, og så vælger du, hvis du køber den fulde version, så kan du lave 3D-spil, så det er første personsspiller. Men jeg køber det ikke. Så downloader man det, og kører det, og installerer det. Det har jeg gjort. Så går man ud af alt det her, og så starter du det op. Og så kommer der så det her, hvis du vil opgradere det og alt det der. Men det gør jeg ikke. Det koster nemlig penge. Og her har vi nogle nye ting. Vi har lavet et nyt spil, åben og gem. Det er de basic ting. Det her, det er dele noget. Og det her, det er at lægge det ud. Den her, det er en testknap. Den skal du bruge rigtig meget. Og det her, det er at lave et billede, lyd, baggrund, objekter, hvad der gør, at det kan lave noget. Og rum. Og alt det her, det er bare sådan noget, det ved jeg ikke rigtig, hvad det er. Og ja, det kan godt være, at jeg kommer lidt bagud, fordi at det er godt nok lang tid siden, jeg har brugt det. Men efter hvad jeg husker det, så starter man med at klikke Create a Sprite. Den klikker vi så på. Så kan du så gå ind og vælge en sprite, eller du kan lave en sprite. Jeg vil så gerne lave en. Så klikker man på den, plus her for en ny en, og starter den op. Her kan du så zoome ind, og så kan vi så lave den person, hvad der skal gå rundt i spillet. Her i starten har jeg bare tænkt mig at lave en folk. Og den skal være blå. Ja. Og så er OK, og ja, og OK igen. Så har vi vores mand her. Ham kan vi så altid gå ind og ændre på. Så skal vi have lavet et objekt, så han kan lave noget. Og så skal vi så vælge, at det er ham, vi skal bruge til at gøre noget. Og først, jeg kan ikke helt forklare, hvorfor det er de her kasser, der skal ind. Men først tager du den her under kontrol. Det er... Først klikker du lige add event, det glemte jeg lige. Og så skal du ind under create, prøv lige vent. Keyboard, sådan der. Og så skal du, vi tager bare lift først. Lift, og så skal du ind under, jeg tror, ja, det var den her. Og så er det, den her, den skal stå på 2. Skal den stå på i forhold til den selv. Altså, så tjekker den, om der er plads de 2 steder. Tror jeg. Det er sådan. Jeg kan ikke helt huske det. Så trækker du de der 2 knapper derinde, og så den her jump ind imellem. Og der skal der også stå 2 i forhold til den selv. Så skulle den gerne kunne gå til venstre. Jeg kan lige hurtigt prøve at tjekke det. Jeg laver lige et rum. Det kommer vi ind på senere, og så sætter jeg den lige. Så prøver jeg. Det er noget, vi kommer ind på senere. Og nu går den modsatte vej. Ej, det er ikke for godt.
Det var fordi, at der skulle stå minus der under objekter. Jeg skal lige indføre den igen. Her skal der stå... Her skal der stå minus 2. Det glemte jeg. Så jeg skriver lige et minus her bagved, hvis I ikke allerede har fundet ud af min fejl. Så skulle den gerne virke. Nu prøver vi lige. Smukt, så kan den gå den ene vej. Ja. Så gør vi det samme igen. Nu er jeg inde på det igen, så nu ved jeg. Og så skal vi til right. Det var der vi gjorde den der fejl der. Men det gør vi ikke mere. Her skal der stå 2 i forhold til den selv. Og så skal vi ind under other her. Og have de her 2 under jump. Der skal også stå 2 i forhold til den selv. Og så virker den også. Og opad. Der skal vi bruge den under y. Hvad der og der skal vi minus 2 i forhold til den selv. Ligesom de andre gange. Og det samme. Den her, der skal der også stå minus 2. 2, det betyder altså den fart, hvad den går med. Du kan også skrive minus 10, men så går den alt for hurtigt. Så bliver den for svær at styre. Så laver vi en mere. Gør det samme. Og der skal der bare stå 2. Og så hiver de der 2 ud her. Og så ender den her. Og den ud. Wow, nu begynder det at lagge. Godt. Så kan vores mand gå alle steder hen. Ja. Fantastisk. Nu prøver vi det for en sikkerheds skyld. Så det er ikke noget, vi skal ind og lave om. Op, ned, ja, fra side til side. Og den kan også gå skråt. Ja, det virker. Nu skal vi i gang med, eller ja, jeg tror også det var det for første episode det her. I næste episode tager vi et nærmere kig på rum. Fordi at, ja, det gør vi bare. Og så tager vi et kig på baggrunden, og ja. Men i hvert fald, det var det for den her gang. League Gamer slutter af her. Hej.